Hip. Det er video, for helvede. Jeg skal bestille noget. Skal vi blive ved med? Ja. Nej, det synes jeg ikke, du skal. Snor sig. Det er ikke kun lidt. Det kan også være svært. Hov. Over i hovedet. Ja. Nej, det er godt. Ja, for vi skal jo lave noget. Ja, og her har vi den store og saftige drue. Rondo. Smukke, velansatte bær. Stor sødme og fylde. Velhængt. Og rigtig lækkert. Det var Rondoen. Nu går vi lige over og kigger på den anden drue, der hedder Regent. Og på vejen der møder vi en af vingårdens arbejdere. Frøken Helle Thomsen har vi herovre. Hun er i gang med Regent. Og en rose. Der. Og her har vi så den lidt mindre due, lidt mere syrlig. Og det er den, der hedder Regent. Den har vi så siddende her. Og der har vi lidt Regent. Ja, og det er, som vi kan se, frøken Thomsen, der klipper Regent. Ja, og jeg synes jo også, at du skal prøve at filme, hvad der foregår i Ja, det vil vi også gøre. Ja. Vi kan nu se, at marken er næsten høstet. Kun ganske få druer tilbage. Og vi vil så gå videre og se, hvad der videre sker med druerne. Og det foregår blandt andet herinde i det lille vineri, hvor 2 af de lokale bondepiger er i gang med at afstilke. Vi kan lige se lidt af, hvad der er kommet ud af det her de sidste par dage. Det er jo helt fantastisk år i år. Så der bliver rigtig meget god vin. Og herinde er vi så i gang med at afstilke, så vi ikke får for meget stilk med. Og det er de 2 unge piger nede fra landsbyen her, som hjælper til. Og vi kan se et hårdt arbejde. Se hvor smukke glaser. Og så afstilker de. Og de er allerede afstilket. Og kvasen ryger herned. Ja. Og det kan vi ikke bruge til noget. Så det går jo vældig godt her. Så det bliver spændende at se. Men vi har flere der i dette spil. Nu så vi de unge piger fra landsbyen, der stod og pillede druerne af stilken. Og her sidder så et par af de glade bønderkale og gør det samme. Og det kan se. Og de er glade, fordi de har måske allerede smagt på vinen. Vi ved det ikke. Men man kan godt se, at pigerne er meget mere fikse på fingrene, fordi det går jo meget hurtigere derovre på. Så det, ja. Men det, hvis det er, hvad de har lavet i dag, så er det jo ikke meget. Nå, vi går videre. Se her. Så det er jo spændende, hvad det kan blive til i produktion i år. Og hele det ender herinde bag denne dør, hvor vi har Maitre Claus' vinkælder. Der er kun adgang følge med ejer. Så skal vi også lige have et myg ud over dette vindistrikt i det midtjyske. Her i Albæk med udsigt ned mod Randers Fjord og en efterårshimmel, der er lidt blå og lidt skyet. Hernede har vi så igen vinmarkerne, som i år har bunet med dejlige druer, som nu snart er plukket. Og her igen den glade plukkerske frøken Thomsen.
det hele bliver overvåget af vores vagthund, den lille Kvikke, den lille hvide hund, der sidder herovre. Det er en Vesti, en lille sød hund. Hej Vesti. Og den passer på os. Og den er ved at gøre klar til Halloween. Det var godt, den kan sige på. Vi så vinbunden himself, han er nu gået i gang med ribbearbejdet her udendørs, hvor det pisse regner. Men vi har arrangeret os med en paraply. Det var engang en parasol, men nu er det en paraply. En krukke. Der har vi vinbundene inden her. Ja, så det ser godt nok ud. Supérieur, inflation, contrôlé. Små bløde bevægelser. De er meget bløde. Langsomme manøvrer. Den drue her, det er så den, der hedder Kent. Den er lidt mere genstridig i rundt. De er nogle små hissige sataner, der sidder tæt på stemmen. Det skal nok finde af. Og inden ugen er omme, næste uge, så er vi færdige. Vi er faktisk snart færdige. Er I klar over det? Nej, det er vi. Vi har helt spændt. Ja, det ved jeg godt. Men lige pludselig så er vi jo mange på den. Nu starter jeg lige, fordi så skal man lige se turen ind. Jamen, det kan man bare slet. Nej, det kan man ikke. Det kan man ikke. Er der ikke noget, der hedder delete? Og hvordan går det herude i orangeriet? Goddag. Jeg tror, jeg ryster lidt. Se, nu gør jeg igen. Nej, det er ikke derfor, det er fordi, jeg glemmer, det er dørtrin. Ja, det var dørtrin, ikke? Ja, det var også det, Det er nødt til at skal gå en lille tur, sådan at vi kan få billeder af bordet også. Nu er vi nemlig snart færdige, siger vi. Selvom der er mange endnu. Der er kun 3 baljer. Det er rigtig fint. Ja. Så er høsten ved at være godt i hus, og vinbundens yndige hustru sørger nu for lidt fourage til de unge landarbejdere. Blandt andet den lille, den kan vi ikke se, hun er op mod lyset der. Hun striber nu for åben skærm. Og den gamle bondeknold om klole. Og så skal vi have æbletærte af de økologiske og af naturens rigdom. Og her har vi så årets udbytte. Det bliver ikke skabt, fordi der ikke er lys nok. Så det må vi leve med. Er det
Er det en blandings... det er både Rønbo og Regent, ikke også? Jo, det er det. Det tror jeg, det er. Og der ligger jo mange. Men også bare dengang du pillede den, der var også nogle, der ligefrem sprang, ikke? Vi er desværre nødt til at bruge hænderne, da Claus han er for platfod til at være oppe i beholderen. Det er jo netop Jeg kan da godt. godt være heroppe. Ja, det siger swup i skovbunden her. Den er allerede blevet. Ja.